så sjov, Helle. Jeg sidder og får mig taskerne, Camilla. Okay. Skal vi ikke lige prøve en gang til lige? Okay, så kan vi lige op. Jeg skal passe på det her filmer, du har så med. Jeg passer bare lige på, at jeg ikke kører ind i den, ikke? Skal jeg så bare også med her? Okay, og Camilla, hun er bare det der griner som fotograf. Hun skal sgu ikke nyde noget. Fordi ellers gør du mig. Nej, du skal. Det står så prøv lige at vente! Hvad med du også prøve, Camilla? Ja. Prøv alle tre. Nej, det tør jeg ikke. Skal jeg prøve alene? Nej, for fanden, så ligger jeg bare et eller andet sted i søen. Hun er hejsa. Okay, hvem vil prøve med mig? Mig. Vil du? Og så er det også sidste tur, for ellers skal den være helt smad. Okay. Skal du med, Camilla? Ja, men jeg skal bare... Så den her tur er ikke sjov ud. Vi sad med. Ja, og du sad sådan her, Line.